1, 2, 3. Så jeg siger du. Jeg kan godt starte op igen. Yes. Just do it. Kulturen hos Mindrise er helt unik. Det er virkelig en virksomhed som ingen andre. Det er en kultur med en masse varme. Nu arbejder vi også selv med udvikling og mennesker til daglig, og det kan man virkelig godt mærke. Der er super god energi, og folk er gode til at rose hinanden, og gode til at motivere hinanden, og vi er virkelig gode til at fejre hinandens succeser. Det er vildt inspirerende og dejligt at være en del af. Jobbet er jo meget relevant i forhold til vores studie også, netop fordi, at vi jo med vores studiebaggrund har det her samspil mellem medarbejder og virksomhed, hvor vi lærer om, hvad der motiverer medarbejderne, hvad der ikke motiverer dem, hvad for nogle personlighedstyper der er. Så vi får mange forskellige aspekter inden for det, som vi kan bruge i vores arbejde her hos Mindrise. Generelt er der bare en rigtig stejl læringskurve, har vi haft indtil videre. Det er gået rigtig stærkt, og det er dejligt, at vi fortsat får mulighed for bare at bygge videre på det. Ja. Med tiden så får man også mere og mere ansvar, så det er også fedt, at man er i ligesom den her læringsproces, hvor at man hele tiden lærer nye ting, fordi så får man lige det her med, så får man lige den her opgave med, og så man hele tiden udvikler sig selv også i det arbejde, man laver, og får mere ansvar med det. Præcis, og det der er det fede her er også bare, at hvis man har lyst til at bygge mere på, skal man endelig bare sige højt. Mit bedste råd til folk, som overvejer at gå ind i den samme branche, det er at huske at forblive nysgerrig på folks historier og have et åbent sind, når man går ind til de her samtaler. Og så tror jeg også, jeg i hvert fald er blevet overrasket over, hvor mange forskellige arbejdsopgaver og mange forskellige ting, vi sidder med til daglig. Og i rekruttering ligger der jo også udvikling, så igen sidder vi med rigtig mange forskellige elementer i vores daglige arbejde og kan dermed også veksle mellem arbejdsopgaver. Ja. Fordi at nu er vi også et krydsfelt mellem rekruttering og udvikling, så det giver os også nogle andre arbejdsopgaver, hvor det ikke bare er search og finde kandidaten. Det rummer en hel masse ting, og det er også inspirerende, i hvert fald for mig også, at møde de her mennesker. Ofte så er det jo nogle folk, man ser op til, eller tænker, ej, en fed rejse, du har været på. Så man bliver også meget inspireret selv over de folk, man ligesom møder. Ja, og så også alt det ansvar, som vi selvfølgelig får hen ad vejen. Ja,